Mød Marie Stærke, 31 år og borgmester i Køge. Netop tilbage fra barsel, efter hun i januar fik sit første barn, en datter. Vi har fjernet borgmesteren fra hendes vante rammer, det politiske liv på rådhuset, og trukket hende hen til intet mindre end en klaverjant håndlæser. Nutidens svar på en spåkone. Jeg har det sådan med det, at jeg er nok lidt skeptisk. Jeg er ikke sådan en, der tror ret meget på sådan noget. Da jeg var yngre, var jeg sådan meget interesseret i emnet. Hverken Marie Stærke eller den klaverjante håndlæser ved på forhånd, hvem den anden er. Min mavefornemmelse, det er, jeg er jo selvfølgelig spændt, men jeg vil også sige, at der er også nogle fordomme, der stritter lidt på mig. Er hun sådan en med krystaller alle vegne og billeder af enhjørningen? Eller, altså, hvordan er hun, og hvordan ser det ud? Og så er jeg sådan spændt på konceptet. Og nu kommer der en sort kat gående over vejen. Hvad betyder det, mon tro? Mød Tessa, 40-årig klaverjant og håndlæser fra Karlslunde. Startede som håndlæser for 12 år siden, men har siden 4-årsalderen haft klaverjante evner. Lige så snart har folk i hænderne, så ligesom om der bliver åbnet sådan en klap. Og så er det ligesom om, at så kommer der en masse informationer, hvor jeg nogle gange sidder og tænker, hold kæft, du har knald i låget. Altså, fordi hvor skal jeg vide det fra? Hej. Kom indenfor. Tak skal du have. Tessa, der er fra Greve Kommune, har ifølge hende selv aldrig før set Marie Stærke. Hun kender derfor intet til hendes arbejde eller privatliv. Du er fantastisk til at kommunikere. Det ligger her i dine lillefinger. Kan du se, det ligesom ligger og snakker for sig selv herude. Der kommer til at ske en masse aktivitet omkring efteråret her i år 2011, hvor jeg oplever, at det bliver meget mere, jeg får også ordet eksponeret. Det er ligesom om, at du skal i gang igen. Skal vi kravle ind i hånden? Ja, og du er bossen, det ved du vel også godt. Det ligger der også meget af i dine hænder. Der er over det. Der er meget metal. Der er rigtig meget metal, for jeg bliver ved med. Jamen, jeg ser det som om, der er 2 mænd, der står hele tiden sådan, og lægger bunker af papir op. 3,5 til 4 år fra nu af. Ja. Der oplever, at der kommer der endnu mere knald på rent jobmæssigt for dig. Blive endnu mere eksponeret, at komme frem endnu mere i mediernes søgelys, at skulle meget mere. Ved du, om det er også et jobskifte? Jamen, umiddelbart virker det, som om det er sådan en flydende overgang. Skal vi se, hvornår der kommer en til. Det bliver midt i virvaret. Ja, det... Altså, umiddelbart så vil jeg tro, at der gik cirka 4 år, før du får den næste. Ja. Jeg er borgmester i Køge Kommune. Nej. Jo. Hold nu op. Jo. Godt så. Det var godt, du ikke havde sagt det til mig, for så var jeg begyndt at svede dobbelt. Det hvor du rammer plet, det er jo, at det at være borgmester modsat mange andre ting i den politiske verden, det er jo, at man både har det politiske tovholderi, som du siger, med alle mulige ting, der foregår, men man er også chef for en kæmpe stor administration. Der er mange, der spørger mig og siger, nej, men du skal da i landspolitik og sådan noget. Det tror jeg også. Det er jo interessant at se. Nu når vi er så konkrete, så tror jeg også, at det er det. Jeg blev borgmester i en meget ung alder, og er jo sådan set stadig meget ung, og har aldrig læst organisationsteorier og chefbøger og sådan noget, og derfor har jeg fulgt min mavefornemmelse sindssygt meget. Det var saftsusende spændende, altså, og jeg synes godt nok, at hun rammer plet med rigtig mange ting. Men på trods af de mange fuldtræffere, har Marie Stærke stadig sin tvivl. Stadig forholdsvis skeptisk. Jeg har det lidt, måske lidt ligesom to be continued. Det er lidt den fornemmelse, jeg har lige nu, at så må vi jo se, om hun får ret. Må lige være kram? Ja, det plejer jeg altså også at gøre.